Hey Vassatillas, Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til Pures Alletiders Nisse, featuring Vurka. Så, her fra den 1. december og frem til juleaften, der vil jeg spille mindst et afsnit af det. Det kan godt være, der kommer to af gangen, så er det fordi, jeg er tivsnød og sådan noget. Men forhåbentlig så spiller jeg det mindst hver dag, og med noget Vurka. Så jeg har drukket to shots, så jeg har lige testet spillet, bare for at tjekke, at det virker. Så lad os udskåle noget. Lad os dele en skål for det. Jeg er jo meget bedre allerede for fuld. Så vi tager to centiliter ad gangen, fordi at det er rimelig dyrt. Det er dyre dråber, for fuck's sake. Nå, vi skåler herfra, og rigtig glædelig jul. Så. Jeg brætter sgu godt det shit. No more bullshit. Lad os komme i gang. Hej med dig. Ja, du kender jo selv vejen. Ja, sådan da. Jeg har lige spillet sådan et enkelt level af, bare så lige for at være sikker på, at lortet det virker. Så. Lad os komme i gang. Det er sådan set lidt ligesom... Hokus pokus patter i fokus. Get it. Kan du ikke lige hoppe ned og finde den til mig? Det er bedre end Gangnam Style, det der. Jeg er for fuld. Lad os spille. Okay. Så det går sådan set ud på at få nogle øsengrød, og så undgå at blive ramt af det der bolde noget. Ej, come on. Bedste start ever. Sådan der. Nej, det gør jeg. Eller... Rettere sagt, in your dreams. Okay. Noget nemmere, end jeg har regnet med, indtil videre. Nok hellere om det kæft, ellers så går spillet sgu nok amok på mig. Jeg skal lige være sikker på, at kvaliteten er høj. Sådan. Så ser det overmega nice ud, mand. Okay. Yes, det der, det giver lige en dobbelt portion med ekstra smørklat. Jeg vil ikke have risengrød for fuck's sake, man. De må trafukker. Nej, no racism. Jeg har bare drukket tre shots. For sådan en rimelig kort tid. Det er jo vodka, for fanden. Namme, namme. Nå. Lad os så se, hvad jeg kan udrette. Wow. Det er fandme speedrun, det her. Woo! Kom så. Oh, fuck mig. Ikke fuck mig. Fuck det hele. Jeg styrer det hele. Go for it, bitches! Ah! Oh, shit, du kan få meget fart på, når du hopper. Holy shit. Yes, det der, det giver lige en dobbelt portion med ekstra smørklat. Det var level 2. Lad os tage 3'eren. 3'eren synes jeg begynder at blive lidt svær. Men nu har jeg også drukket 3 shots, og jeg kan mærke, at jeg bliver lidt sløsig nu. Sløsig. Jeg drukket for meget. Åh, oh, shit! Fuck, jeg var lige ved at skide. Åh, grønne gris, mand! Jeg troede, at trommen havde en funktion. What the fuck? Jeg siger dig. Det er, der er færre boks i en Battlefield 4, mand. Oh shit. Oh, der kommer en. Der kommer vanddråben. Yep, der kommer der. Astag. Astag, det var. Oh! Nå, ja okay, jeg mister stadigvæk liv. Jeg tænkte sådan, hvorfor fanden mister jeg ikke mere liv? Nå, jeg vil nok hellere holde min kæft, eller så får jeg spillet nok nogle andre idéer. Yes, det der, det giver lige... Det var så level 3. Faktisk rimelig mange point. Stadigvæk, det er faktisk min hidtil bedste rekord, så... Et skål for det. Det tager vi bagefter, sådan så... Jeg er ikke ked af for meget, at jeg bare sidder og drikker. Det er også dyre dropper. Koster 80 kroner af flasken. Oh, skills. Siger det bare dog. Oh, nu kommer der bog. Aha, du fik mig ikke, bitches. Ej, come on. Åh! Oh!
You motherfucker, jeg skal ikke miste mit første liv nu. Afsted for de halve da. Okay. Ej, come on. Nej. Det der. Det er Nuller ikke glad for. Slet og aldeles ikke glad for. Vi vender lige til den der bord på toppen er væk. Det er nu. Og videre. Survivor bitches. Ej, come on. Jeg ved, der sker noget derovre. De damer. Nogle damer, ingen damer. Fuck, jeg var lige, jeg troede sgu, jeg til at dø igen. Ja. Det er fedeste, nu holder du bare kæft, Pyros. Du kender intet til mine skills overhovedet, især ikke når jeg drikker vodka. Amme. Ja. Hvorfor fuck mister jeg energi på den måde? Og jeg mister energi igen. I don't get it. Ej, come on. Det ser ud som en level 5, det er lidt svært. Især når man drukket 3 shots vodka. Okay. Kom så. Woo! Kommer vi. Afsted, hvor det går. Jeg har den. Jeg har den nu. Ej, come on! Amme. Fuck, det bliver svært, mand. Nu. Okay, der døde vi så. Ja, så er der ikke flere liv tilbage. Det er lige til at få tørremændet, det der. Yes, det der, det giver lige en produktion med ekstra smørklat. Ej, come on. Nå. Ja, jeg hedder Nuller og alt det der. Jamen, jeg tror, hvis det var første afsnit af Pyros i Altids Eventyr, der står nok, sjov nok, Altids Nisse, men whatever. Men det var alt for denne omgang, Tadas, og vi ses det næste gang. Yeah! Vi skal lige få afsluttet spil først, og det der crazy noget der. Farvel og tak.